Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg bage den her julebrownie. Kan du se den her? Så der har jeg noget pulver, en færdiglaget dej. Der er noget pulver. Så har jeg noget æg og olie. Så skal vi lave noget juletræ, så har jeg noget glasur, altså grønt glasur. Så er jeg stadig med at hælde det her pulver ned i. Over i med olien. Nu kan vi bare mixe det rundt og se, hvordan det bliver. Og den er sådan meget hurtig dejlig dej. Det er ikke sådan helt svær dej, som man kan sige. Den er jo færdiglavet. Jeg har bare købt den. Og så er en... Der får jeg sådan der. Er det? Nej! Bare noget i kanten. Der var ligning videre nu. Tror jeg. Jeg tror nok, der er nogle lumper. Ja, det kan have. Sådan der. Så er jeg godt på vej med den. Så er den der hældt over i vognen her. Færdig. Nu skal den i ovnen. Der vender tilbage, når den er færdig. Jeg har lige fået min nissehue på, så her er de små juletræer med den grønne glasur og den orange. Og så har jeg min guldspray. Og så har jeg nogle forskellige krumler. Jeg tager lige den her. Det er jo lidt, vi skal starte med mælken. Det er fordi, der er nogen, der lammer, så er det bare en storebror. Da man har sine venner på besøg. Undskyld, om det er en video. Der er lidt en lille. Der er nogle krumler. Jeg spiser den. Nogle frost. Frost. Jeg gider ikke vente hele dagen. Sådan der. Godt, jeg kan give den med woodbrain. Den så. Skal jeg holde dig væk? Så er det første lille juletræ færdigt. Nu har vi det næste. Så er vi ved at være færdige. Vi mangler lige den sidste.
Hvad skal vi så putte på? Jeg tager det. Den her. Der var en stjerne. Det går nok godt. Det kan godt have det. Sikkert. Så er vi færdige med dem. Hvad synes jeg om den? Er det flotte? Bare så lidt i kommentarerne. Rigtig fint. Hej, glædelig jul. Så har vi lavet nogle små juletræer. Og alt det der kan på, der er kommet med nogle julekunder og noget guldspray. Og nogle små stjerner. Og sådan nogle små julekuller. Og ruller og nogle blad og nogle ruller. Jeg har lige fået drengene med til at snakke på teksttesten. Det er færdigt. Jeg har ikke stil. Jeg bare fordi synes, jeg er lige der. Helt stil. Den er god. Den er god. Jeg vil ikke i den. Rigtig fint. 9'er. Hvad giver du? Jeg er 7,5. Men altså, jeg giver 8,5. Hej.